Hvad er jeres fornemmelse af rummet? Altså, om det skal være den afdeling der eller den? Jeg har det. Jeg synes altså, da vi nu så skal vi tage det, hvor der er et rum mere, ikke? Ellers er der mindre rum. Hvis vi, jeg synes, vi skal prøve at få det til at hænge sammen på den. Okay. Er det det? Ja. Det er total billedkunsten, der er udgangspunktet i det her. Altså, jeg blev inviteret i første omgang i april måned 1999 til at lave en separat udstilling på Sharjah Art Museum, som vi står i nu. Men jeg synes, der var så mange indlysende ting ved byen, og den var i, at man ser en by i forvandling, og der er vel nok ikke noget mere interessant sted for en kunstner at være end en by, der er i forvandling. Om det, så kan det være New York, som så er i konstant forvandling måske, ikke? Eller en by som Sharjah, som er i en langsommere rytme. I'm expecting two boxes from the airport, maybe today, maybe tomorrow. Yeah. It's with drawings. The one is that big and only that thick. Yeah, yeah. And the other one is that long and square. Yeah, yeah, there's no problem. Okay. Det jeg egentlig er ude efter, det er at få rum til at svinge i dybden, så man ligesom egentlig er lidt usikker på, hvor går det? Hvor er dybden på det her rum? Så nej, det skal blive ved med at være der, det hul der. Et billede, der er to svævende perlekæder, som er spejlet over et særligt rum. Og vi har der en hvid geometri, hvor en bagvedliggende sort geometri, som arbejder selvstændigt inde under det blå rum, som på den måde bliver en flade. Det er et uendeligt blåt rum i princippet at se ind i. Men ved at jeg lægger en sort geometri ind under de hvide ovaler og antyder et mønster derunder, så trækkes fladen langsomt frem. Kulturmøder kan brede sig som ringe i vandet og skabe nye kontakter mellem lande, som måske ligger langt væk,
og måske på tidspunkter har svært ved at forstå hinanden. Og i Danmark, hvor vi jo også har folk fra mange forskellige lande, der er vi blevet klar over, at kulturen, kunsten, arkitekturen, poesien, det er de veje, ved hjælp af hvilke vi skal bygge dialogens og medmenneskelighedens bro. Stort er vort liv og et kys, men uden disse mindre, nu og da, hvordan ånde. Som døre uden rum står vi stille midt på dagen, åbne og lukkede uden at vente. Døre går op og døre går i. Døre falder ned fra himlen, døre kører hen ad gaden, døre skyller op på stranden, dør bag dør bag dør er verden, og den mest åbne dør er din og min lukket i et kys. Alt er grønt, månen, hænderne, dine tanker, som følger bjergstierne og andre længsler, og græssets og murernes utæmmelige firben, hvis kendskab til sprækker er omfattende. Vinden i træer og øjne. Dit ansigt er vådt og blødt. Mørket er umuligt at kortlægge. Det flytter med usynlige brikker. Grønne. Jeg elsker dig, fordi jeg elsker dig. Elskets ønske er ret. For hvis det ikke var det, ville ret ikke nogensinde have eksisteret. Jeg har hentet nogle detaljer fra blandt andet det islamiske univers, men det er ikke udelukkende fra derfra. For eksempel kan jeg også finde noget fra kalkmalerier i danske kirker og kinesiske tuschmalerier. Så det er ikke fordi jeg er særlig involveret i det islamiske univers på den måde, men jeg er fascineret af og tiltrukket af det ornamentale i det. Man kan se sig selv inde i billedet. Det er jo fordelen ved at have glas, at så kan man selv faktisk selv vandre gennem glasset ind i billedet. Men det er jo ikke altid, det er en god idé. Og jeg tror faktisk ikke, det er en god idé her. Men måske kan vi gøre noget med lyset. What about these the golden one and that one? Three lights. How many you need? Exactly. Actually, I need six. Is that the ceiling you have in the museum? It's going to be just... What is it? Yeah.
Altså jeg havde sådan en idé om, at når man stod der på den her bakketop, og man kiggede ud i den her snestorm, midt i den her, i mine øjne, hvide ørken, ja, så mente jeg, at hvis man havde et meget intens blik, ja, så kunne man måske ligefrem, måske ikke ligefrem se helt ned til den gule ørken, men hvis en eller anden hernede i et arabisk land på et eller andet tidspunkt kiggede tilbage, måske på samme øjeblik, ja, så ville der ske et eller andet, der ville opstå et eller andet slags spændingsfelt, der hvor blikkene mødtes. Og det er det, som jeg har håbet på, at nogen vil kunne se min billede med. And gentle, very gentle. Arms. Gentle. Uh-huh. Okay, great. That's it. No. But the contents. Great, the contents keep that around me. The beginning of the Catalan in Arabic will come from here, Kuliform. Kuliform, yes. If you put the Arabic here, then Arabic you read from right to left. This is why we are going to put all the English, no Arabic, page here. All the English in the right side, all the English like this. I think what means that look? The last one was 69, eh? بس تأكد من الأرقام في كيف أرقام. Where is this? ما بيعرف عربي هو. هي. Måske går det ud på at undgå at gå ud på noget bestemt. At gå ud på, at noget gentager sig, noget varierer sig, noget fordobler sig, noget forskyder sig. Og i denne forskydning, fordobling, gentagelse, i disse lag, som bliver lagt sammen, der fortælles der så på et kryds og tværs af forskellige niveauer sådan nogle historier. Måske handler det også om, at selvom figuren i vis forstand ikke er stærkt geometrisk bygget op, så i kraft af spejlingen i figuren, så ophæver de forskellige punkter i stjernen eller i den sekskantede figur, de ophæver sig faktisk i deres spidser, fordi de så at sige altid bliver kastet tilbage mod en figur, der er i midten, som også ophæver sig i kraft af, at den kaster sig tilbage til de punkter, til de andre punkter i figuren. I'm
i selve huset, der er det der, den bagvæg der, det er en klippevæg. Sådan at når man står her, i det, hvis den her nu var væk, så vil man stå her og kigge, kan man sige, ind i mikrokosmos, ned i stoffet der, ikke? Og så ud af vinduet, ud over horisonten op i makrokosmos. Så man hele tiden oplever det der spænd, som det var vist Pascal, der sagde det der lidt melankolsk, at vi var udspændt i sådan et uendeligt tomrum mellem noget uendeligt småt og noget uendeligt stort. Ikke? Og vi kunne kun se en forsvindende lille del af det. Ikke? Så det er det, jeg har været optaget af der. Det, som jeg har været optaget af, det er, at hvad skal man sige, arkitekturen, den har været funderet på to væsentlige ting. Det er metafysik og håndværk, og de to størrelser, de er eroderet i det nutidige samfund. Og hvordan skal man under de betingelser skabe noget, der har en form for nærvær, og som giver et her, og som samtidig repræsenterer vores nutidige situation. Det er sådan set det, som alle tingene handler om. Og det er blevet til en række projekter, som drejer sig om, at man inden for det rum, der er, så folder man det, man laver passager i det, man skaber nogle tætheder på grundlag af det stof, der allerede er til stede. Og så sammenfatter man det i en form, som har en klarhed og en styrke, så at tingene virker, som om de er trukket helt sammen. Men de peger ikke opad, og de peger ikke ned i dybden. De peger på den horisont, som vi står overfor, den gennemsigtige verden, som vi er placeret i. Okay, down. Okay, so first stop. Please stop. Okay, well, so, so in the brand new, it's complicated. So up again. One very short. Okay, up, up. Yes, down. Hvad gør man med de store, tomme, industrielle arealer, som har udtjent deres værdi, de såkaldte postindustrielle arealer? Det kan være militæret, det kan være store skibsværfter osv., man ser det i hele Vesteuropa. Hvad bruger man dem til? Det her er et forslag til det, centralt placeret i Københavns Havn. De har, i denne her kultur, har de bygningskroppe og bygningsstørrelser, som henvender sig, eller som går i dialog med vores bygningskrop her, den her størrelse. Plus at de jo har Medinaen her i den her kultur, som er en samlet bydel med erhverv, butikker, kassebanen. Man kan sige, at det, der er interessant i en dansk sammenhæng, synes jeg, det er, at når man nu har de her store arealer fra vores industri omkring århundredeskiftet i København, som jo har løftet den her by ind i sidste århundrede, det 20. århundrede, så er det interessant at sige, hvordan kan man arbejde med de bebyggelser, der skal ligge der? For det kommer de til under alle omstændigheder. De er jo virkelig højklassificerede investeringsområder. Hvordan kan man arbejde med dem på en sådan måde, at man undgår, at vi bare får nogle forstadslignende bebyggelser inde midt i byen? De forstadslignende bebyggelser, det er der, hvor man bare lægger en række stokbebyggelser ud, og så har man lavet nogle meget fine kvalitetsbyggerier, kvalitetsboliger, men man har faktisk ikke koncentreret sig om, hvad det er for et liv, der skal foregå i de bygninger. Hvordan bliver det bymæssigt og ikke forstadsmæssigt? Og det har vi fundet meget afgørende her. Altså, der er jo
16 store perler. Det er jo en gigantperlekæde, kan man sige. Og hvor hver perle er lavet af mange forskellige lag. Og de hænger sig inde i en kasse og er forbundet på sådan en måde, at de snakker meget om forening på forskellige måder. Dels fordi, at snoren i perlerne har fat i en krog, der ligesom rækker ned efter dem. Og fordi, at der er to rum inde i kassen, som bliver forbundet via perlekæden. Jeg blev faktisk meget inspireret af det med perlekæder på en tur i den arabiske verden for netop for 10 år siden, hvor det gik op for mig, at smykket jo ikke kun var et ornament for kroppen, men det var jo også et redskab for bøn og for tidsfordriv samtidig. Og derfor så fandt jeg ud af, at det der med perlerne, det havde en rytme, som i virkeligheden også talte meget om tid og rytme og allermest om uendelighed. Come on!